Curtis. Du gør det godt. Du bevæger dig godt. Og så er du også en godt, ikke? Betyder det, at jeg må optræde i din klub? Nej. Hvad? Du er slet ikke klar til at synge i min klub. Men du lovede! Jeg lovede, at jeg ville tænke over det, Dolores. Men jeg er klar. Hvad synes I? Jeg synes, de var gode, unge Curtis. Ja, må det. Ja, ikke? Ja. Hvad? Det var noget lort. Så taler om baby, det var noget lort. Jeg synes faktisk, det var et meget godt beat. Og så kunne de jo også danse til det, ikke? Ja, kan du se. TJ kunne godt lide det. Ja. TJ, han er ligesom min nevø, ikke? Ja, I ved, hvad man siger. Til den springer altid en generation over. Hør nu her, Dolores. Det her er ikke bare sjovt at lave, som da jeg fandt dig på McDonald's. Men alle de andre bliver jo opdaget. Troldmodighed. Ja, yeah, og jeg kommer ikke nogen vegne. Måske jeg skulle prøve at lykke et andet sted. Et andet sted? Hvad vil du gøre med mig, baby? Jeg skal nok åbne alle dørene for dig. Virkelig? Hvad tror du? Du har ret. Det må du undskylde. Og tak, Curtis. Jeg keder ikke. Jeg kan ikke være sammen med dig i morgen, baby. Hvad? Det er jo juledag. Jeg ved. Satans. Det er sgu se frem til. Dolores, baby. Jeg har en lille gave til dig. Når du åbner, så vil du forstå, hvor meget du betyder for mig. Glæder dig, jo. De herre, vi har lige hurtigt noget. Smølf. Ej, det er den der farve. Jamen, den skulle have været begravet. Nu skal den ene hende alle sine steder. Hey, tag en pæn om Curtis. Det er tanken, der til. Måske jeg kunne være klædt helt i blåt og paljetter. Hey, hvor er den fra? Ja, hvor står der? Cynthia! Cynthia's? Er det den Jack, der fra lige nu? Nej, Cynthia er konen på Rittenhouse Square. Jeg tror ikke mine egne øjne. Manden har givet mig sin kones pels. Jamen, glædelig jul til mig da. Altså, min psykolog siger altid, at man ender med at date som deres far. Det er da det mest åndssvage, jeg har hørt. Jeg har aldrig kendt min far, han skrev. Det, jeg ved om, er den skidt kage. Ja, og netop derfor ender du med at date skidte kale, som der bare dropper dig, og som du aldrig rigtig lærer at kende. Kunne du tænke dig en stesolid? Jeg har ikke brug for Curtis. Jeg kan forblive uopdaget helt uden hans hjælp. Jeg har fået nok. Du har ikke fået noget som helst, så du vil hellere tage klap i og gøre ved Curtis her. Ikke den her gang. Jeg har hørt på hold kæft og sidde pænt, siden min skoletid startede. 12 år fyldt op med nonner, der sagde jeg ikke duede til noget. Siden agenter, producer, klubejer, jeg helt op og varte. Jeg er for dit, jeg er for dat, jeg er for lidt, jeg er for snem. Jeg er for højt og krævende, hvad bare tag hjem. Synes de jeg er for meget, så ærligt for dem. Jeg er ikke på min håndsvæk. Jeg er ikke på din datter.
Hvad så, boss? Hvor skal vi hen? Jeg har et helt specielt sted i tankerne til dig, Erik. Men inden vi kommer så langt, så ved du, at du er vild med jokes, ikke? Ja, for pokker, boss. Jeg elsker jokes. Okay. Banke, banke på. Vent der. Hvad lavede du hos kriminal assistent Sauter i 4 timer i eftermiddags? Hvad? Hvad lavede du hos kriminal assistent Sauter i 4 timer i eftermiddags? Hvad? Der er nogen, der slår til stridserne, og noget siger mig, at det er dig, Ernie. Det var ikke mig, boss. Det var... Joey! Joey? Jeg vil aldrig få på at slå dig, boss. Jeg elsker dig. TJ? Nej, så 4 timer... TJ? Nej, hold op, det er kilder. Pop. Como me puedes decir eso? Daría mi vida para usted. Jamen, der er ikke sted op for helvede. Så det var ikke nogen af jer? Nej. Så tror jeg, jeg vil nøjes med at stole på min mavefornemmelse. Damn, Sweaty Eddie. Tænk, at jeg skulle møde dig her.
Hør nu her, Doris. Doris. Whatever. Curtis Jackson må og skal gå sind. Vi har knoklet for at få en knaldet over et år endnu. Vi har en masse skjulte optagelser af ham, og jeg kan garantere dig for, at du er den yderste livsfar. Hvis du så Curtis skyde øjne, har du brug for beskyttelse. Og der findes jo ingen bedre til at beskytte dig end Philadelphia PD. Vi må finde et sted, vi kan skjule dig. I vil skjule mig? Ja, det kan jeg ikke. Hvordan skulle I kunne skjule det her? Her er et billede af den sidste fyr, der forsøgte at slå op. Eller resten af ham. Du prøver på at slå dig, men hjælp mig! Selvfølgelig, hvis du vidner mod Curtis. Kæmpe! Dolores, hør nu her. Curtis slår dig ihjel, hvis han kan. Du må og skal vidne, så vi kan få ham budet inden. Hvad skal der ske med mig? Vi må finde et sted, vi kan gemme dig. Et sted, han aldrig ville tænke på. Du skal ikke kunne genkendes. Altså, det er incognito. Vælg i. Hvad? Jeg har det. Det er helt perfekte sted. Kom nu, kom nu. Altså, skal du ikke have din pistol med, eller? Ja, våben gør mig nervøs. Jamen, det er da varme i dag, hva'? Jeg har en kæreste, der prøver at møde mig, og en panser uden våben. Hurra for mig! Røgelse? Kan du ikke det? Røgelse min bar, der er nogen af jer, der vil have tjert.
Hold da ud, mor. Dette er Dolores. Dolores, hvad er Cardia? Så vi Cardia. Tak for det, Nora, fordi Dolores kan skjule sig her den næste måned. En måned? Nu bliver du her i klosteret og forsøger at gå ind med omgivelserne. Gå ind med omgivelserne? Hvordan kan hun gå ind med omgivelserne? Et gigantisk lyserødt neonskilt, hvor der stod Fat Tony's Bistro eller sådan noget. Hun måske gå ind med omgivelserne. Men hende? Fader, jeg beder hun ydmygt om at genoverveje sagen. Høj der, mor. De har aflagt det næste kærlighedsløfte. Jeg tager det tilbage. Høj der, mor. Jeg ved så. Men hvis det skal være, så skal det vel være. Ja, det skal det. I så fald. Velkommen til Queen of Angels. Kirke og kloster. Ja, det kommer altså ikke. Tusind tak. Følg mig i kriminalassistentsalver. Efter soning har jeg et lille glas portvin. Jeg tror, vi behager min mester. Okay. Opfør dig nu fint. Så... ja... okay. Okay! Lækker akustik. Jeg er i en kirke! Med folk mokker! Ja! Jeg er vild med genklang. Jeg er sanger, du ved. Sådan professionel og sådan. Jeg tænkte på en ting, ikke? Altså, når nu er det her overstået, kunne jeg så ikke låne det her sted? Bare et par weekender. Sådan fredag, lørdag... Vi er som regel optaget om søndagen. Jeg vil bare lige, altså, sige tak for, at du lader mig være her. Altså, det siger jeg til folk hele tiden. Jeg er helt nede med det, I nøjere rundt og laver. Jeg elsker hans arbejde. Her i slutningen af Sound of Music, hvor I stjæler de der bildele fra nazisterne, sådan så den søde familie med de små nuttede øjne kan slippe væk. Det er sgu godt arbejde, hvis du spørger mig. I, tak. Jeg har nogle grundregler, ikke? Så vi kan komme godt ud af det med hinanden. Jeg vil gerne have 3 madsteder om dagen, og 2 værter. Et til mig, og et til mit tøj. Okay? Og her er så mine simple grundregler. Du bliver din celle. Når du ikke opholder dig i din celle, opfører du dig som en nonne. Ved du overhovedet, hvordan en nonne opfører sig? Ja. Ja. Altså, jeg var jo i klosterskole som barn. Den opdragende effekt heraf er vist åbenlyst for enhver. Du må kun forlade din celle i forbindelse med måltider og bøn. Beder du, mit barn? Tja, altså... dengang jeg så den sommer, i hvid palliet kjole og polarrevpels, der sagde jeg til mig selv, du er gode Gud, hvor vil jeg gøre dig med kjole? Tæller det som børn? Nej. Her har den materielle verden ingen effekt. Det, du træder ind i her, er en ganske anderledes verden. Her lever vi et liv i ydmyg tilbedelse og øl. Dette er et refugium. Verden, den er grå. Ingen tænker længere på vor Herre. Intet godt og ondt kun underbære. Folk vil kun have brød og skuespil. Verden, den er led. Fyldt med utøgt smusser og grådighed. Der er måske plads til Gud et sted. Her bag vores mur er nåden på sin plads. Gud er vort kompas, hans visdomsstav jagtet. Her bag vores mur er livet klart som glas. Derude er beskidt. Uagtet hvad du synes,
der ingen skam i livet. Mange de tager livet selv for givet. Folk hvis navne ej skal nævnes her. Gør dig fra alle værtslige besiddelser. Er det forstået? Så væk med fråserier, hård mod samme vej. Og uden kødets lyst, må du nu finde trøst. Læg det blot for dig. Bort skal din narcissisme. Kys dit blasfemi farvel. Fjern nu alle skygger. Denne dræk siden det 14. århundrede. Nat sikker ikke lyst til at tilhøre. Hvis jeg skal nok ud i sådan en der, så gør jeg. Godt så. Så har vi jo en plan. Her bag vores Jesus, kom jeg må have Er der nogen, der har tabt noget, eller? Nå, hej alle sammen.
gør denne nyeste tilføjelse til vores lille verden. Søster Mary Clarence, opkaldt efter den hellige Clarence af Vienne. Præcis. Skytshelgen for småforbrydere og straffefanger. Søster Mary Clarence er netop ankommet hertil fra Queens. Nej. Hun er netop ankommet fra Detroit. Heller ikke, men et glimrende igen. Søster Mary Clarence er netop ankommet fra en mere progressiv år. Hvad hedder du, din søster? Jeg er søster Mary Roberts. Wow! Du er jo. Jeg er postulant. Postulant? Ej, altså. Okay, jeg har selv prøvet at løbe tør for penge fra tid til anden, men så langt er der aldrig kommet ud. Men jeg dømmer ikke nogen. Altså, som jeg altid siger. Lad ham, der er uden søn, blive stenet først. Søster Mary Clarence, vil du være venlig at komme herop og sidde? Denne vej. Herop. Sæt dig! Ja. Jeg er Mary Lazarus. Og dette er søster Mary Martin af Tours. Hun er min snakke, lille børn. Har vi fået nyt have? Nu tager du dig sammen. Vi sidder til julemåltid sammen med en ny progressiv nonne. Hvem er det? Mary Teresa. Wow, hun er gammel. Rygterne siger, at da vi fandt Jesu ligeklæde, så kaldte de hende for selv hun i bønkæmpe. Jeg kan altså godt høre, hvad I siger. Søster Mary Clarence, mit navn er Mary Patrick, og jeg har bare været der rigtig mange gange velkommen til Queen of Angels. Og så tænker jeg på, om du måske vil lede os i bøn. Jeg skal nok bede med Mary Clarence. Hun har aflagt et ydmyghedsløfte, og tager derfor afstand fra al opmærksomhed. I faderens, sønnens og et helt vildt åndet navn. Helligåndens navn. Helligånd? Jeg har altid tænkt, hvad det var med det åndet navn. Fadervor. Du som er i himlen. Hellig være dit navn. Helliget være dit navn. Komme dit rige. Dit kongerige. Fanghest. Skal jeg indvandre i dødskyggernes udsultede dag, frygter jeg ingen hunger. For giv os så øjeblikkeligt vores daglige brød og den republik, det repræsenterer. For øvrigt mener jeg, at Kartago bør ødelægges, og hermed erklærer jeg også for rette æde folk at være. Nådens brød er et slags brød. I Guds hellige navn. Lad der endelig være mad. Mad! Amen. Lad os nøjes brug. Hvad er det her? Finger. Ja. Hvor finder man egentlig finger? I hvilken del af supermarkedet ligger finkeafdelingen? Eller den zoologiske have? Søster Mary Clarence. Tilværelsen stinker, hvis ikke der er finger. Søster, jeg tror, at en rituel fase vil få søster Mary Clarence til at indse dybden i sin hengivenhed. Fase, alle skal der noget. Ej, jeg er så sulten. Søster, jeg overlader jer til jeres ophøjet kontemplation. Hvem andre end andre får lov til at fase? Hvad synes du det bedste er ved at være nonne? Kom nu, der er så meget med hende. Glæden ved at gå med klokken, hæsser, køb og sæt. Alt det, tænkte jeg hele dagen.
Se, så blev jeg af. Åh, undskyld. Jeg vil ikke lade sådan en saftig blomst. Åh, er det okay? Ja, kautionen er tak, men jeg er så tapper. Jeg har intet på mig. Jeg er skyld som brud. Ikke. Vi har lige måtte trække Jørgen Williams lige ud af en container. Lige bag din klub. Det er ikke kun en sårende anklage, men også rene indicier. Sweaty Eddie. Du kan kalde mig alt nye navn, du ved, Curtis. Det er ikke mig, der er fættefædret. Prøv, bare så du ved det, så har vi et hemmeligt vidne, som kommer til at sikre dig et langt ophold i Hotel Gitterby. Hotel? Nu håber det 60 stjerner. Okay. Det har en stikker. Hvem kan I så få til at slade? Aner det ikke. Men hvad jeg har lavet, kan det være det meste af østkysten, ikke? Og se, det er jo Dolores' pels. Kom med. Okay, to see my hjerte. Disgracia! Kom med, når du ser Dolores'en. Goddag, jeg tror også, det er Dolores, der er vidne. Åh, så sæt nu vi på den. Shhh, dreng. Nu ser lige godt på mig. Ser nervøs ud. Vi har det hele lige, hvor vi vil have det. De har Dolores. Fint. Så får vi fat på Dolores. Ja, hvordan skal jeg være fint? Slap nu af. Jeg kender jo Dolores, ikke? Oh yeah, baby. Jeg ved præcis, hvad hun tror. Jeg ved, hvad hende bor. Hvad kommer under hendes hud? Jeg ved, hvem hun kalder ven, og lige hvor hun går hen. Jeg kender hende ind og ud. Jeg ved, hvad hun godt vil have. Ved, hvad der tænder hende af. Jeg ved, jeg har en fordel, tja. Og ja, jeg ved, hun er ked, og lad hende synes, jeg er led. For en ting, jeg ved, er, at hun skal tilbage. For jeg forstår det tøs, jeg føler med det tøs. Og jeg kan lide det tøs, så jeg må have den tøs. Og jeg kan tage den tøs, vil ikke lade den tøs gå til mig. Før vi ved, kommer hun tilbage til det eneste, hun er afhængig af. Mig. Jeg tager mig endnu en igen, så føler hun som klem. Og traver op og ned og rundt. Jeg tror, hun har angstens sved og kører alle andre ned. Fordi hun ved, der venter ondt. Savner sin sprut, tror karrieren er slut. Jeg tror hun bittert mangler svar. Tror hun er tæt på udslut og sikkert tænker på flugt. Og når hun går, så jeg må have det til, så jeg kan nå det til.
Hvordan skal vi nogensinde finde den ellers en millionby som Philadelphia? Ja, det vil jeg ikke ligefrem, fordi vi bare kommer valsende direkte ind ad døren og vandrer op til os og siger glædelig jul. Glædelig jul! Søster, er du far vild? Det var jeg. Men nu er jeg fundet. Jeg vil gerne have en cheese steak. Okay. Ej, vel. Virkelig? Ja, hvad tager du? Det er jo jul. Så gerne. Jeg har ikke nogen penge. Det skal du ikke tage dig af, søster. Huset giver. Pappen, du drikker syd, nord-vest feeling. Jeg drikker her mellem centrum, CJ, du drikker Tremontown. Okay, så lad os komme afsted. Ja. Vent nu lidt. Lad os lige nappe en drink først. Tusind tak. Alle er sgu så søde. Det er måtte, man skal være. Sæt datoen for din ret til. Det er jo præcis det år. Et år!
beskytte dig, præcis ligesom jeg gør nu. Jeg føler mig bare så sikker. Kan jeg stræbe mig? Jeg gør det jo så godt jeg kan. Det bedste du kan er overhovedet ikke godt nok. Det bedste du kan for mig nu. Jeg må være blevet sindssyg, så jeg troede jeg kunne stole på dig. Sweaty edge. Sweaty Eddie. Sweaty Eddie. Det er navn, det klipper til mig. Og ikke bare fordi helt ud af fokus og altid næst bedst. Den første på jobbet, den sidste til fest. Og det er sandt og ikke elegant. Sig mig, ser hun mod dig, der er mere ved mig. Sikker skridt og urimelige flit med jo last stille stil.
Søster Mary Robert og søster Mary Patrick har understreget over for mig, at de forlod klosteret af egen fri vilje. Men de havde aldrig forladt klosteret, hvis det ikke havde været for dig. Undskyld, siger jeg jo. Men måske har de bare ikke lyst til at være gemt væk bag klosterets mure hele tiden. Disse mure er det eneste, der beskytter dem. Ja, men altså, du kan godt se, at det... Det er mine medsøstre, og jeg hverken kan eller vil tillade, at der sker noget. Hvad vil du gøre? Smid mig ud! Jeg tænker mig at have en alvorlig samtale med kriminalassistent Sarah og fader O'Hara om det her. Og indtil da agter jeg at afgrænse dine aktiviteter her i klosteret til et enkelt væv. Du er musiker, er du ikke? Jo. Så du føler dig godt tilpas i samspillet med andre musikere? Ja, altså når det kommer til musikken, så har jeg en vis choix de vie. Så kunne du jo synge med vores kor. Er det gode? Ord kan ikke beskrive det. Nå, det er godt. Kan du se, hvad der sker, når vi snakker sammen? Kommunikation er en smuk ting. Moder. Fader. Efter gudstjenesten på søndag får vi besøg af Mr. Swanson og Mr. Wagner. Jeg mener ikke at være bekendt med nogle af de to herrer. Måske du kender dem som de to antikvitetshandlende ungkæle, der vil købe stedet her. De har indgået en købsaftale med ærkebiskoppens kontor. De er rige og søndag med pengene. Det gør mig ondt at skulle sige det, men herefter eksisterer denne kirke ikke længere. Men hvad så med søstrene? De vil blive splittet op og fordelt ud på land og sovne. De ældste finder vi passende hjem til. Jamen, det er jo oprørende. Hvad med alle mine bønner? Højlad, moder. Kig dig omkring. Gud, han har svaret på dine bønner. Du kan bare ikke lide hans svar. Oh,
lille trojanske hest. Hun har altid ville hævne sig på mig lige siden Folk Music Fest i 67. En kæmpe fiasko, og pludselig har jeg en vrille, der er en karaoke-klon rettende rundt og tror, hun skal styre det hele. Søster Mary Lazarus, du er fantastisk. Men de andre kunne godt bruge en lille bitte smule hjælp. Ja, må det ikke godt hjælpe os? Altså, jeg er jo ikke ude på at prøve at overtage jer, vel? Men måske I godt kunne bruge lidt hjælp. Og du er da vel ikke bange for lidt hårdt arbejde, vel? Jeg er nok. Mit liv er så vejen til godt, jeg tager bare uden alt det sjove. Det var en joke. Sejt. Held og lykke. Tak. Okay, søstre. Husk, når I synger, så er det ikke kun noder, det handler om. Det er hyldest. Husk, at det er Gud, I synger til.
musikalske indslag ved søstrene fra klosteret synge dit nummer for os. De vil, så vidt jeg nu har forstået, blive anført og dirigeret af søster Mary Clarence. Må Gud nåde og trøste hende.